bagt tofu, der er marineret i chili, hvidløg og lime. Så er der laksebagt cherrytomater, så er der ris, og der er peberfrugt, mos med spidskål. Jeg starter med at lige fortælle, hvad jeg skal bruge. Jeg bruger noget tofu, noget chili, noget olie, noget hvidløg, noget lime, cherrytomater, ris, rød peberfrugt og noget rød spidskål og nogle mandler. Jeg har gjort det, at jeg er startet med at lave min marinade på chili, olie og hvidløg og lime. Den har jeg snittet, fordi det skal ligge og marinere lidt. Så det man ser først på filmen, det er den der olielag på chili, lime og hvidløg. Når jeg kommer chili op i, så tager jeg min tofu. Men jeg starter med at sætte min ris over i forvejen, i det skal have lidt længere tid at koge. Min tofu tager jeg skære i mindre tern, cirka 1 gange 1. Eller stave. Jeg vælger at købe en stave den gang her. Jeg kommer lidt salt og peber i. Hvis der ikke er nok olie, så tager jeg det og topper den. Så hele min marinade, eller alt mit tofu bliver dækket af en marinade. Jeg lader nu min tofu stå og marinere. Jeg tager nu min peberfrugt og skærer kanterne af, siderne af. Det er dem, jeg skal bruge til at lave min mos med. Jeg skærer med mindre stykker, så de er nemmere at blende. Kommer op sammen med mandlerne. Jeg tager og fjerner det yderste blad fra min spidskål, fra hvis der er eventuelt er jordbakterier på. Så tager jeg og snitter lidt af min spidskål. Så er det for at rydde op, så der er plads til at arbejde videre med. Sætter mine ting over til komfuret. Så tager jeg min blender til at lave min peberfrugtmos. Kommer lidt olie i. Salt og peber. Så er min brød klar. Min peberfrugtmos klar. Jeg har sat en skål, så vi er klar til anden ret. Vi er nu klar til at skal begynde at lade det varme. Man kan godt bage cherrytomaterne i ovnen, eller riste af på panden. Jeg vælger at riste af på panden. Kommer lidt olie på mine pander. Jeg tager nullet af marinaden fra tofuen af, og kommer på den pande, jeg skal bruge til at riste tofuen af med. Jeg kommer min cherrytomater over på samme pande som mit kål. Det gør jeg med en kold pande, så det bliver lidt ristet.
Jeg vil gerne have, på den pande med tofunden, vil jeg gerne have, at den er ekstra varm, inden jeg kommer det på. Så du får en dejlig, flot startskorp. Jeg sørger lige for, at min ris de er kogt tilpas. Der er en lille god husregel, når man koger ris. Det er, at skal man koge ris, så skal man gøre det i kogende vand med 1 del vand. Nej, 2 del vand, 1 del ris. Så det er 1 til 2. Jeg tager nu min tofu og sørger for, at der er lidt chili og lime og hvidløg med. Så jeg bevarer den smag der fra marinaden. Og igen, jeg sørger lige for at rydde op efter mig selv, så der hele tiden er rent arbejdsområde. Jeg tager nu min kål og ris og sagsmad af. Det har fået nok. Og det er klar til anretning. Nu skal jeg lige have min tofu stegt færdig. Det tager lidt længere tid end det andet. Når det begynder at blive guldenbrun på den ene side, så har det fået nok på den side. Jeg tager en sigte og hælder eventuelt vand fra min ris. Kommer over i en skål, og så er det klar til anretning. Min tofu har nu fået nok, og jeg tager en skål til at komme de forskellige ting og sager op i. Jeg har lavet det adskilt, så det er nemmere at se, hvordan jeg vil anrette det. Jeg tager en tallerken til mit tofu og lægger det op. Vi er nu klar til anret, og jeg har mine forskellige ting og sager klar. Jeg tager en hvid tallerken til anret på. Finder jeg nogle skeer. Tager jeg min ris og lægger i bunden af tallerkenen. Spreder dem ud i en cirkel. Så tager jeg min stegte kål og lægger oven på risen, eller lægger rundt om risen. Ligesom for at lave en skal, hvis man kan sige sådan.
Og sammen med tofu ligger i midten af tallerkenen oven på risen, så det bliver dækket. Og så har vi shiitake, der ligger ovenpå. Jeg bruger 4 stykker. Det sidste tager jeg min peberfrugtspuré og lægger den i små teskefulde rundt på tallerkenen. Der laver jeg 5 stykker. Så er vi klar til anret, og så er vi klar til at prøvesmage. Jeg smager lidt af det hele. Jeg prøver først kålen, og så tofuen sammen. Jeg laver prøver at lave sådan en mundfuld, så jeg får det hele med. Risens smørhed gør, at sammen med tofuen, den der marinade, jeg kan godt lide fornemme smagen af chilien og lime og hvidløgn i tofuen. Det giver faktisk den der hele smagsvolumen i, at og så med lidt mojo, eller ikke mojo, men en peberfrugtmos sammen med risen, og det gør faktisk, at du får faktisk en rigtig god mundfuld, og det smager virkelig godt sammen. Så på det. God fornøjelse.